Okay, vi er bare totalt smadret allerede. Hvorfor kører vi ikke nogen steder for? Jeg tror, vi sidder fast i det måde. Oj! Morgen! Lidt unfair mål måske. Gul kort. Nej, hvad laver vores nu? Den kan ikke håndtere at blive smadret sådan der, det kan den altså bare ikke. Den er meget følsom. Ja. Det er kalkuleret med den grusomhed, der overhovedet. Det er psykisk ustabil, det der. Nej. Ikke nogen selvmål. Nej. Er det ny batteri? Jeg lever helt vildt. Ej. Er det faktisk? Nej. Gud for satan! Ja! Det var det! Ej, det er din ende. Det er ikke kaninsen på det, der får sådan. Bare start. Ja, bare lad det gå. Nu kommer vi. Vi finder ikke bolden der. Nej, det kan vi heller ikke. Nå, jeg arbejder ikke, så længe jeg står der. Kom nu, vent. Ja, det går bare besluttet. Det er nemlig rigtigt. Kom så. God måde, gå der. Er du klar? Yes. Jeg kan også lide det der med at søge, når den bliver givet op. Det er ikke den gode strategi. No. Det er forkert vej, det der. Selvmål tæller ikke. Nej. 3 mål, du hat-trick. Ja. Nej. Nej, det er jo her. Må blive det fælder lige. Hvor er det her nu? Hvad? 3 mål. 3 mål. Ja, 2-1 jo. Der står en 2-1. Der står en 3. Ja, 3-1, ikke? Ja, 3-1. Hvad? Jeg har din skalp med på halvdelen af den. Ja, den venter jo lige et halvt sekund. Jeg skal lige give den op. Vi er klar. Der står en sol, du kan lade. Ja, det er der for noget. Forkert mål. Not that way. No. God skovning. Ej. Jeg fik den ikke med. Godt nok det der. Skal lige bakke noget så? Se det igen. Ej. Gør du godt det der? Det der er vores mål, det er. Der er vores mål, det gør nogen. Øj! Nej. Øj, jeg skulle slutte nu. Det var rigtig lækkert. Nej. No. Der står 3-1 der nu. Nej, det er ikke noget med det. Ja, jeg synes bare, det er ikke gammel. Jeg skal prøve at lukke alle de steder. Ja.
Nej. Ja, godt. Godt defensivt. Og vi er enige om det der. Hvad er over vores robot? Ja, aner det ikke. Hvor er det egentlig, for at det skal bruge der. Hvorfor skal den bringe spænding i det, Jonas? Nej. Vi skruer det op. Ja. Vi skruer det op. Jamen, jeg blev lidt i tvivl om, hvor vi var henad. Ja, jeg prøver at snige os sammen. En anden. Kom så, ven. Stærk. En god film. 5 seconds. Ja, I think. Står der ikke 2-2 så? Nej, der står 3-2. 3-2. Jeg tror sgu, at vi skruer selv, men det er ikke.